Men man kan jo sige, at de opgør som den her, det er noget, vi synes, der er lidt sjovt en gang imellem. Så det er velkommen sådan i den trivielle dagligdag. Så vi regner med, at vi kan løse den i løbet af et kort øjeblik, og så kommer bolden tilbage til den rette ejermand. Så må det være. Efter omstændigheden, så gik det rigtig, rigtig godt. Nu har vi jo som sagt fået bolden op, og alle er glade, så går jeg ud fra, at Danmark de kan vinde håndboldkampen her de næste par gange og vinde guld, så det bliver rigtig dejligt. Jeg tror, vi skal op fra den anden side, hvis det er.